Drinkmeister 2000. Yes, så den lige på 4 centiliter. Kan du se, hvad der står? Jeg tror, det er svært på en video. Jeg kan se noget. Ja, jeg kan ikke se så meget, men jeg står, det er også lige meget. Sådan der. Boom. A created. Det kan jeg godt tæt på elektronik. Der er også... Hvor lang tid kører du? Det var bare, hvad hedder det, 3. Ja, okay. Men på et tidspunkt, der er Tobias, han skulle også lige... Han skal starte sådan en drink, og så har han glemt at sætte glas ind. Nej, ja. Wow, hurtigt. Nå. Jamen...